man udviklet en sindssygt simpel test at lave. Den virker som sådan en slags krystalkugle, og man kan se ind i patientens fremtid. Så vi har en idé om, hvor syg er patienten. Og den er så stærk, og den siger så meget. Vi sender folk hjem fra hospitalet, om de så har en høj risiko for at dø, eller om de ikke har en høj risiko for at dø. Der er en, der er over 20. Det er noget skidt. Det er det virkelig. Det er godt at have testen, men det er ikke løsningen. Nej. Det er begyndelsen.